Jeg hedder Kasper Elsen Kok og er partner hos FIH Partners og har været her i 12 år nu. FIH Partners er en uafhængig rådgivningsvirksomhed, som beskæftiger sig med køb og salg af virksomheder. Og vi arbejder for vores kunder på et tidspunkt i deres virksomhedsliv, hvor at, der skal ske nogle store omstruktureringer og omvæltninger. De skal købe en anden virksomhed eller sælge hele eller dele af deres egen virksomhed. En situation, som vores kunder typisk ikke har prøvet, eller måske kun har prøvet en enkelt gang før i deres karriere. Og derfor så er det utrolig vigtigt, at de har nogle rådgivere, som de kan støtte sig op af, og som kan give dem vejledning og i det hele taget understøtte den proces, at de skal igennem. Jamen, FIH Partners blev startet i 2006 i samarbejde med FIH Erhvervsbank, og vi kørte det samarbejde med dem frem til 2015, hvor vi i partnerkredsen besluttede os for at stå på egen ben og lave vores egen virksomhed. Det gav selvfølgelig nogle udfordringer for en lille virksomhed med 30 ansatte. I 2017 besluttede vi os for at gå ud og lede efter en ny IT-leverandør, som vi håbede på ville kunne arbejde lidt mere i øjenhøjde med de udfordringer og dagligdagsproblemer, vi har i FIH Partners. Jamen, vores IT-setup er i virkeligheden enormt simpelt. Det primære, vi bruger, det er Office-pakken. Det er Word, det er Excel, det er PowerPoint. Det er de vigtigste redskaber i vores hverdag sammen med mail og internet. Det, der er vigtigt for os i vores fremtidige samarbejde med vores IT-leverandør, er, at vi begynder at fokusere i stigende grad på at udvikle vores IT-systemer. Sådan så, at vi hele tiden sørger for, at vores medarbejdere har de bedst mulige vilkår for at hjælpe vores kunder. Og hvis det så endelig er, at der er noget, der driller, så er det vigtigt, at vi kan ret hurtigt og imødekommende få den service, vi har behov for.